La. Replay. Hvad er satan, de lille goldstealer, mand? Er du styr på den der? Ja, jeg havde sgu. Jeg kommer der. Nå. Ja, okay. Wow, vi rammer dem begge to. Jeg tror, du lagde den ind over, og så skulle tage den. Nej, hvorfor gør jeg det der? Nej! Snydt. Oj. Jeg lægger den over. Ja. Nej, nå. Jeg lægger den over. Det er helt. Nej. Jeg kigger bare ved bolden, jeg kan ikke se hvor jeg kører henne. Jeg kigger bare på bolden. Jeg kan ikke, overhovedet ikke tænke på at du stod der. Vi kører. Ja. Og fornøjelse at se dig. Jo tak. Nej, hvad laver jeg? Det kører, mand. Ja. God fornøjelse. Jo, tak. Jeg vil med ringe med, du kan huske, hvad fanden du har lavet. Ja. Ja. Jo. Vi ses. Hej. Hvis du vil byen i aftenshow, så kommer du bare... Så skal du bare sige til. Hvorhenne? I Odense. Det tror jeg sgu ikke, jeg gør. Jeg har masser af drik i hvert fald. Jeg har også været blevet inviteret til sådan noget studentergild, men jeg sagde nej, fordi jeg skal have min hvile weekend. Jeg tager den. Nå. Jo, bare at køre. Jeg er klar endnu. Hvad far? Ja. Nej! Ja tak. Dobbeltspil. Okay. Dobbeltspil, siger jeg bare. Ja. Yeah. Åh, hvor det er surt det der, mand. Jeg har været over mig. Nice. Prøv den ind. Går den i mål? Nej, tæt på. Det er fake, man. Nej, det er fake. Jeg vil ramme den med min bagende, og så hopper jeg bare forbi. Hopper vi væk, så bare forbi. Hvor er det sygt, det der. Ui. Det var en bot.
Fuck, din tæmning, jeg har lige lavet det her, mand. Ja. Og så siger det bare. Det er sådan, man joiner en kamp, hvor man er bagud 6-1. Ej, fuck. Yeah. Let's see, nice shot. Dealer. Oh, still boost. Undskyld. Nå, det er godt nok. Jeg var ikke lige sikker på, at du lige ramte den, så jeg tænkte, jeg må heller nok lige køre. Ja. Yeah. Nej! Jo! Åh! Kraftedme, mand. Det er da også så tæt på, som noget kan være. Ja. Oj! Oh, hej! Sorry. Godt nok. Nej! Nej! Seriøst! Seriøst! Ej, det er surt det der! Det er virkelig surt, jeg laver bare backflip og så rammer min undergrund og går ud. Uheldigt. Ja. 10-1, mand. Ja, ja! Hvordan kan jeg ikke ramme den der? Hvad betyder det der TG? Pas. TGPD. De bliver onduleret, dem her, jo. Fuldstændig. Åh, jeg har 1500 point, mand! Den tid. Plus, du får 1000 for at vinde, jo. Ja. Ej, det er da kun 100. Ja, det er for MVP, jo. Du får 1000 for at vinde sejren. Nemt, jo. Ha, vi spiller mod dig, Friis. Hvordan føles det at tabe til dig selv? Jeg ved ikke. Jeg er klar endnu. Jo, nej, hvad sker der? Jeg tager den. Ja. Mål. Aerial goal! Nu har jeg 2000, det er jo skønt.
Oj. Den er faktisk nede for vores banehalvdel. Det var den kun i nogle sekunder. Ja. Hvornår? Var den der? Nøj! Nøj. Ja. Jeg tager den. Nej, okay. Det gør jeg så ikke. Ja! Sejst næ, mand. Åh, hvor er det fedt, det her.